I dag er det familieplejernes dag, og jeg vil gerne bruge den anledning til at sende en stor tak til alle jer dygtige familieplejere, vi har rundt omkring i hele landet. Tak fordi I åbner jeres hjem og jeres hjerter for udsatte børn, så de kan vokse op i trygge og stabile rammer. Så børnene kan få den kærlighed og omsorg, som deres biologiske forældre desværre ikke altid er i stand til at give dem, og som er så nødvendigt for, at børn trives og klarer sig godt gennem livet. Når I tror på dem, så giver I dem tryghed. Når I viser dem omsorg og kærlighed, så kan de også tro på sig selv. De kan tro på, at de er værd at elske, at de er værd at holde af, og det er den bedste gave, man kan give noget barn. Det er en svær, men ufattelig vigtig opgave, I har taget på jer. Ja, det er en opgave, som I ikke står alene med. Vi skal som samfund hjælpe jer og støtte jer, så I klæder så godt på til opgaven som overhovedet muligt. Bedre vilkår med mere faglig sparring og vejledning om de svære udfordringer, I vil stå med i hverdagen. Det er nogle af de ting, som jeg og resten af regeringen vil arbejde for. Vi ved, at den tidlige indsats har stor betydning. Vi ved, at vi ikke må tøve med nødvendige anbringelser for børn og unge, som har brug for at bo et andet sted end derhjemme. Derfor har vi som samfund brug for flere dygtige og kærlige familieplejere som jer. I giver udsatte børn en opvækst, de ellers ikke havde fået. I giver dem en ny fremtid. Tusind tak for jeres indsats alle sammen. Jeg håber, I får en god og inspirerende dag landet over.